stand down. It's a draw. Optimizing system. Record all you mentioned stream or debuff it. Eh? Yo, what? Eh? Infantry down. Drop so die back here. Ja, ik mag je nog voor show! Polly, jeg skal lige hurtigt lave noget ved serveren. I er gode venner, ikke også? Fuck, hvordan fuck ham? Årh, det skal jeg synes, når han er nu. Who the fuck did I hit? Jeg har spillet på det, Blomby. Jeg kan bare ikke huske, hvad jeg lavede. Jeg ved ikke. Det er også. Det er også sådan, når man laver hele tiden. Triple motherfucker. Force it down.